Gitte. Mor. Jeg vil så gerne have lov til at komme på den glade viking i aften, fordi at Trine Valpoulsen har spurgt, om jeg ville med for at fejre hendes fyrs lille fødselsdag. Og så var vi oppe i skolen, og Maria Højrup, sagde, at hun også skulle med. Så okay, og lullemor Gitte, må jeg ikke nok komme med på den glade viking i aften kl. 20. Jeg har allerede fundet busplanerne. Jeg ved ikke, hvornår vi kommer hjem eller hvordan. Jeg skal bare låne nogle penge af jer. Søde mor Lulle Gitte, må jeg godt komme med